Okay, gutter og guttinder. Rigtig mange har spurgt mig om, hvorfor Rune PP er nede, og det er egentlig ikke som sådan, fordi at jeg ikke har lyst til at holde den oppe for jer, eller andet. Og det er egentlig ikke noget med jer at gøre eller noget, det er egentlig bare mig selv, der godt kunne tænke sig en lille pause for det her med server og så videre, så jeg tror egentlig bare, at det der egentlig kommer til at ske med Rune PP, det er nok, at jeg kommer til at lade den være åben for dem, som godt kunne tænke sig at sidde og spille herinde og så videre. Og nogle gange kommer jeg nok også selv til at sidde herinde, men det kommer ikke til at være sådan, så at jeg selv sidder og laver noget. Der kommer kun til at være OP Prison, så alle dem, der var rank inde på GitPB, og så de andre server så også havde, jeg ved ikke om der var andre, men jo, Prisoners, alle dem, I får et rank, der svarer til det inde på den anden server, så håber jeg egentlig bare, I kan tilgive mig for at have lukket alt det her ned. Og så kan jeg sige, at jeg arbejder på en helt ny game mode. Måske kommer der en anden nej med, det ved jeg ikke, det finder jeg lige ud af. Eller også kunne det være, at jeg bare i det hele taget stopper det med Minecraft server, så bare lad den her blive oppe. Jeg tror ikke, jeg kommer til at lave sådan, så man kan købe rank. Som sådan. Fordi jeg ser egentlig bare serveren som være noget, som I kunne sidde og hygge med, hvis det er det, I har lyst til. Og så kan I bruge serveren så meget som I vil. Og jeg kommer til at lave sådan en restart skilt i spawn, sådan så man kan restart sit rank og alt det der. Jeg er lige hække. Så men alt er som det plejer, så hvis man skriver ph plot h, lad os se Pepsi MC, læg den her, Pepsi MC, jo, I har alle jeres plot er der stadig, bare roligt, alt er der. Og jeg kan se, der er noget, man kan donere der til Pepsi. Alle plotsene er her og så videre, så ingen af jeres ting er blevet slettet eller noget som helst. I kan komme ind og spille, hvis I har lyst. Det er mere end velkommen til. Hvis I ikke har lyst, så lad være med og join. Men muligheden er der i hvert fald, hvis I godt kunne tænke jer at spille herinde. Og så kan det måske være, at jeg åbner en ny server i fremtiden. Fordi jeg er faktisk i gang med at kode noget, og jeg har kodet på det et rimelig godt stykke tid. Og det kommer til at være noget helt nyt og helt fedt, og ja. Jeg kan sige, at det er noget, som er lidt som det virkelige liv, men alligevel så er det en Minecraft-version. Men der er ikke nogen, der har lavet det. Det minder måske en lille smule om den server, der hedder Daily Life, men jeg har faktisk tænkt på at lave det helt inden at MC Kid Bros server faktisk kom ud, så jeg vil jo bare gøre det fuldendt og færdiggøre mit projekt. Og så hvis folk siger, at det er copyright, så må jeg jo synes det. Men jeg vil i hvert fald godt prøve at lave det færdigt, og så se om det kunne blive til noget. Men jeg tror også bare, jeg tror jeg vil slå det fra, sådan så man ikke kan købe. Eller så lader jeg bare blive der, og så ser vi om der er overhovedet nogen køb, der går ind, hvilket jeg ikke tror. Og ellers så kan det måske være, at jeg giver pengene ud til nogen, giver det til et eller andet, måske Knæk Cancer eller et eller andet til næste år, eller hvornår det nu indkommer, eller et eller andet, det må jeg jo finde ud af. Men jeg ser, at jeg har faktisk ikke haft lagt mærke til, at der er så mange, der spiller herinde, så jeg synes, det ville være sundt. Hvis jeg skriver Baltop, så er altså 3777, der spiller herinde. Det er altså rigtig mange spillere, så jeg vil simpelthen bare lade serveren være åben til dem af jer, som nød serveren. Og så slår jeg nok Minecraft fra. Så det er nok sådan, det kommer til at blive til med Runøve. Hvis nogen er utilfredse med det, at man ikke kan købe rank, så skriv det ned i kommentaren. Fordi, altså, skriv ned i kommentaren, hvad jeg skal gøre med serveren. Skal jeg stadig bruge tid på at holde serveren oppe, hvilket jeg ikke tror, jeg kommer til, selvom der er en hel masse, der skriver det. Eller skal jeg bare lade den være åben, og så folk kan spille på den? Eller skal der også være Minecraft på, hvor at nogle af pengene går til de forskellige sager? Jeg ved ikke, om jeg gider at lade dem bruge til privat pro, fordi altså
Altså, ja, jeg synes, jeg ved det ikke helt. Men det vil vi finde ud af. Men hvis du synes, at jeg skal blive ved med det med serverne, så følg et like, og så skriv noget i kommentaren, hvad I tænker, jeg skal gøre med serveren. Om jeg bare skal lade den være åben med Bytecraft, åben uden Bytecraft, og hvad jeg skal bruge pengene på, hvis der lader Bytecraften blive åben, fordi det er jeg, der bestemmer. Og så tror jeg ikke, at der er så meget andet. Og så vil jeg også lige sige, at grunden til, at jeg er rigtig, rigtig inaktiv, det er fordi, jeg ikke lige som sådan har muligheden for at kunne få sådan optaget og så videre. Fordi altså, jeg har nogle andre ting at tænke på. Jeg har jo lige startet på min nye skole, og så vil jeg også godt lige tilbringe en masse tid med min kæreste, fordi at hun rejser til Colombia i en hel måned. Der regner jeg med at få optaget rigtig, rigtig meget, fordi at ja, der er ikke så mange af mine venner. Mange af mine venner er taget på efterskole og alt sådan noget, så det er super, super nederen. Men ellers så kommer jeg nok bare til at streame en hel masse. Og ja, så tror jeg ikke rigtigt, jeg har sådan sygt meget mere at fortælle. Og ja, jeg tror egentlig også bare, at det egentlig var det for denne video. Alle som var staff og så videre, forventer jeg og håber vil holde øje med serveren, imens at den bare er åben. Det kan godt være, at jeg også kommer til at optage herinde, det ved jeg ikke, men jeg kommer nok til at spille herinde som bare normalt spiller. Jeg vil ikke se mig selv som en ejer som sådan, så jeg kommer nok til at bare spille herinde. Så, men den er i hvert fald åben, og der vil være IP nede i beskrivelsen, så husk at fortælle alle jeres venner, at den er åben, sådan så de kan få muligheden for at spille på den server, som de spillede på en gang, som synes var pissefed. Men jeg forventer ikke det helt store med spillerne. Jeg tror ikke, der kommer så mange ind, fordi den har været lukket i rigtig lang tid nu, og forventer nok, at den bare kommer til at blive sådan her. Den kommer ikke til at blive opdateret som sådan. Og der kommer heller ikke til at være nogen som sådan operated. Der nok kun MC Newton Gamer være operator, så tror jeg bare, jeg lader ham være den, der styrer serveren, hvis han har lyst til det. Så de opper Pepsi, og de opper Just Olle. Ja, de opper Markus Nørle. Ja. Jeg tror, jeg har fået de opper den her. Så de opper lige resten her lige om lidt. Og så håber jeg også bare, at I har en vidunderlig aften. Jeg så op til den her, når klokken den er sådan cirka 1. Jeg skal først møde klokken 10, så det er super fedt. Men jeg håber egentlig bare, at vi kommer ind og tjekker serveren. Og så husk at skrive noget i kommentaren, det I tænker om serveren og alt det der. Og der kommer stadig til at være warp donators. Der kommer stadig til at være warp donators, så dem der har købt rank, de kommer altså ikke til at blive snydt for deres penge overhovedet. De har stadig deres rank, hvis I skulle være i tvivl om det. Bare roligt. Så håber jeg ellers bare, at I kommer til at nyde serveren. Feel like, hvis I godt kan lide, at jeg sådan åbner den for dem af jer, som gerne vil spille på den. Det er selvfølgelig ikke obligatorisk at komme ind og join, men hvis I har haft købt ranken, så synes jeg helt klart, at I bør komme ind og join. Og så skriv til enten MC Newton Gamer eller jeg, om du har købt rank. Eller så skriv det ned i kommentaren, og så skriv hvilket rank du har købt, og på hvilken server det er, så kan jeg få den overført til OP-pressen. Og ja, og til dem af jer, der altså til Victor, hvis du skal give nogen rank, så skal du give rank. For eksempel Robert 1, 2, 3 Hero. Skal jeg mene? Nå, okay, jeg har ikke sat Hero op, men jeg har sat Rubek op. Se, så får jeg simpelthen Rubek-gruppen agtigt. Så yes. Men som I ser, G-list, der er ikke nogen hop på. IP'en kommer til at være tal. Så det er bare noget om at huske den. Og jeg har ikke mere at sige som sådan. Andet jeg håber bare, I vil nyde, at den det mindste kommer, for der er rigtig, rigtig mange, der er begyndt at have et lille had til mig, fordi jeg stoppede med at lave Minecraft server som sådan.
Så det synes jeg var lidt trist, og det var ikke min mening at skulle ødelægge serveren for alle. Det var egentlig mere eller mindre bare for at holde en pause. Og det der event, som er her, det lukker jeg altså også. Fordi det tænker jeg ville være lidt unfair, hvis det var oppe for evigt altid. Så det her event her, det lukker vi altså også. Det beklager jeg sgu lige for, men ellers så kommer det simpelthen til at blive for overpowered. Så vi gør sådan der. Okay, der fucker jeg lige 3 op. Sådan der. Og så siger vi NPC remove smugler NPC remove NPC selv NPC remove. Sådan der, super. Ja. Og så skriver vi lige mine remove eller mine. Okay, vi går lige ud og slår vi lige mine fra. Så gør vi lige sådan her slash warned. Men hvis I kunne tænke nogle små tutorials på hvordan man laver en OP prison for eksempel, så må jeg også meget gerne skrive noget i kommentaren. Mindset event. Så super. Oh, what? Hvad fanden er det nu? Mindset. Hvordan fanden er det nu man gør? No, set radian event. Super. Så jeg vil heller ikke lave mere på det. Men ja, jeg håber egentlig bare I nåede videoen. Hvis I gør, så er I mere end velkommen til at følge like. Og så forventer jeg også at blive lidt mere inaktiv efter tiden. Når jeg lige er kommet godt ind i klassen og så videre, det håber jeg vil kunne forstå mig i. Og den her video kommer heller ikke til at blive redigeret, så det er en rimelig lang video, men jeg har bare lige brug for at fortælle nogle ting og så videre. Og hvorfor jeg har været inaktiv, og hvorfor serveren er lukket, og ja, så er der nogle andre ting, der går mig lidt på, som ikke har noget med YouTube at gøre. Men som jeg bare går rundt og er lidt trist over, så. Men det kommer så vel efter tiden. Det må tiden vise. Men jeg stopper ikke på YouTube. Det er der rigtig mange, der har spurgt mig om. Men det gør jeg ikke. Jeg er bare lidt inaktiv. Jeg håber stadig, I vil følge med. Og jeg håber, I alle sammen er rigtig glade. Så I må have det rigtig, rigtig godt til næste gang, vi ses. Hej.